Først og fremmest så er vi fandme klar igen nu. Nye idéer, nye koncepter, flere bongs i år. Bongbongland sgu da. Vi skal sgu da til Bongbongland i år. Hvis du går rundt og keder dig og er en smule trist, og dit humør det trænger til et lille bitte pift, så kender vi et magisk sted, som alle folk kan lide. Et sted med sjove drinks, som gør dig glad indeni. Så kom dig ud af teltet, du kan gøre ligesom mig. Ræk bongen i vejret, for vi venter kun på dig. Tag Bongbongland, her er højt humør. I Bongbongland er der altid rent. Tag Bongbongland, her bliver din tømmermænd glemt. For i Bongbongland er der skideskægt. Jo, hold kæft mand.